Her har vi et ombygget Märklin 3029 lokomotiv med en vakuumpumpe, og der er indbygget lys i lanternerne foran, og skorstenen er gjort en lille smule højere. Nu sætter vi fart på, og som man kan se, så starter den stille og roligt. Nu har vi sat den her til ikke at køre så forfærdeligt stærkt, så det passer med de øvrige lokomotiver, der var på banen. Og den har en, som I kan se, så går den fint over skiftesporet her, og så stopper vi stille og roligt. Og der er dejlig lang balanceafstand, og så skifter vi retning. Sådan, og lanternerne bagpå skifter. Og så kører vi i baglæns, og det klarer den også fint. Fuld fart. Ja, tak. Smukt lille lokomotiv, der vil klæde hver togbane. Kan trække 3-4 vogne op af tak, og så stopper vi stille og roligt og skifter retning, og vi stopper helt stille og roligt. Og så ser vi det lige lidt tæt på her, og så skifter retningen. Tak for det.